Odense elsker ingeniører. Odense elsker ingeniører, fordi ingeniører kan være med til at løse nogle af de problemer, som vi står overfor. Så jeg har stiftet et firma, Universe Robots, har været investor i MIR, og nu har jeg et firma, Reinvest Robotics, som investerer i robotstartups. Ingeniørernes superkraft er at finde løsninger på tekniske problemer, og det er de rigtig gode til. Jeg synes, Odense er en rigtig god by at studere til ingeniør i, fordi der sker rigtig mange ting i byen, og så er der rigtig mange muligheder, når man er færdiguddannet. Det fede ved robotteknologi er, at de faktisk kan være med til at løse mange af FN's verdensmål. Det er ikke kun grøn omstilling, CO2-reduktion, men det er også ting som ligestilling og antikorruption. Robotteknologi er, som jeg ser det, en af nøglerne til at gøre verden til et bedre sted.